FC København møder Brøndby i Parken søndag eftermiddag. Vi skal spille lidt på kampen. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Hvad siger du til det? Jeg tror ikke, der kommer mange mål, men det, jeg vil spille på, det er en FCK-sejr, hvor Brøndby ikke scorer. Det er der fin værdi. Det er da rigtig fin værdi, og der er også fin værdi i mit spil, og det ligger meget op af dit, Mikkel, for jeg tror, at FC København vinder. Jeg tror, de vinder med præcis et mål, så en etmålsejr til København vil være fint for mig. 2-1 for den sags skyld også, men altså et målsejr præcis til FCK. Ja, vi kan ikke være lige enige hver gang, fordi også det er nu blevet så højt på Brøndby, at jeg går efter en gradering, der hedder kryds 2. Det vil sige, at alle andre resultater end FCK-sejr, så jeg er glad. Så er du glad. Det var buden her for os. Find dit favoritspil inde på unibet.dk, hvor der også er mange flere spiltip og analyser fra os her i studiet.